Hvad så, Tarzan, før der provianteret? Okay. Hvor mange har du lige tænkt, at vi skal drikke? Ja, det ved jeg sgu da ikke, altså. En fjerdedel hver, for lige om lidt, der kommer der to mere. To mere? Ja. Jeg mødte lige to unge damer, og så spurgte jeg, hvad skal I med til fødselsfest? Så sagde de, ja, det kan vi godt. Og det, ja. Så tror jeg faktisk, det er dem, der kommer nu. De skulle lige have nogle flere smøger. Søren. Ja. Søren. For helvede, dit pækhoved, mand. Jeg har sagt til dig, at ligesom ikke rigtig gider noget som helst i dag. Hold nu kæft, der er sgu da ikke nogen, der tager skadeligt selskab, mand. Nej, måske ikke dig, men jeg er fucking ved at være træt af selskab. Mit selskab? Alice. Hey, hey, tøser, kom ind for. Kom ind for helvede. Kom ind for. Den der. Hey. Ja, her, det er Jakob, det er fødselaren, det er ham der bor her, og det her, det var Butte, korrekt? Det er nemlig rigtigt, Travolta. Ja. Og herover har vi Laura. Jamen, kom ind for. Nå, det her du gemmer dig. Ja. Ude på toilettet, ja. Nej, jeg vinder her i lejligheden. Ja, det ved jeg godt. Jeg gør mig lige færdig, okay? Mm. Åh, helvede, Søren, altså.